Strikkeopslag, det laver man ved først at lave en maske. Jeg laver en løkke, sætter min pind ind igennem, tager fat om tråden og får masken op på pinden. Ved strikkeopslag skal man ikke bruge endetråden til opslag, så det må godt være kort. Så skubber jeg min maske hen i enden, så jeg er klar til at kan strikke. Og det er jo så egentlig lige meget, om det er en strømpepind som her, eller det er en rundpind, man strikker på. Så strikker jeg en ret maske. Trækker lidt ud i masken. Og så drejer jeg den, og jeg sætter den op på pinden. Og strammer den til. Så har jeg 2 masker. Jeg strikker en ny ret. Trækker i den. Drejer den. Og sætter den op på pinden. Jeg strikker en ret. Drejer masken. Og sætter den op på pinden. Strikker en ret. Drejer masken. Og sætter den op. Og sådan bliver jeg ved. Her er mine masker, der er slået op med strikopslag. Og der vil I kunne se, der er også en fin kant hernede for neden. Og det, der er en fordel ved strikopslag, det er, at nu når vi skal starte med at strikke, så har vi allerede retsiden af arbejdet. Det vil sige, at første pind, man strikker med strikopslag, er retsiden af arbejdet.